der kommer først over midten, og derved er vinderen af deres hit. Så kører de ud, og der kommer 2 nye kager på banen. Og så kører de ellers af ud af alle. Og vi vil virkelig gerne have, at publikum, når vi sætter det i gang, bakker op. Der er ikke nogen pause, at man skal være stille og ikke må klappe. Der er ikke tværtimod. Her vil vi have så meget af publikum som muligt, så meget med. Så kommer vi en anden på banen. Og så skal vi lige læse lidt materiale af, og så bliver vi klar. Nogle af jer har måske set vores show tidligere på dagen med de store ekvipager, med de fine gamle vogne. Og som jeg sagde tidligere, så køresport, det er ikke kun for gamle mænd, de store fine vogne. Det er i høj grad også bare for spænding. Og spænding bliver der nok af her, for de kuskene her, de giver alt, hvad de har i sig. Og de kører til grænsen. Alt skal ske, og de kender risikoen. Det er bare en kuske, som kører på internationalt topniveau. Men her er der mange forskellige faktorer, blandt andet en bund, som vognen smider ud, så kan der være noget modstand, og der er en mærke til klubene bag på vognen, som er dem, der virkelig skal kæmpe for at holde vognene til jorden, når det går rundt. Det fører sig med hest og mange ting. Også det her, den marathon kan vise lidt dressur. Kom ikke ned nu. Nå. Jeg har lidt problemer med materialet. Hvad siger du? Han kan ikke åbne lastbilen. Jo, så sparker vi den. Ja. Kan du også sparke den? Ja. Det vi skal se om lidt, det er som sagt, at de kører hver sin bane. De har portene 1, 2, 3, 4. Og løgnen kunne lige af, hun faldt af i går. Ja, det var 14, næste retning. Og man skal så have hvid, kejle til venstre og rød til højre. Så skulle du da komme en hestevogn ud over. Så skal vi se, hvad der sker her. Klik. Film. Så er vi klar. Og det er Lars Lauke Søland. Han har set om hjemmefra. Værsgo, det var her. Kirsten Hamling og Lars Lauke. Og her går vi virkelig i aften som to farlige møder. Det er nogen huske, der tidligere mødt hinanden. Og vi starter. Lars er blevet på banen. Den er mandag. Om lidt. Så vi har fået bilen af banen, så kommer vi Lars over til byen. Og som sagt, rapporten er lukket. Bussen er kørt. Vi vil gerne have publikum med. Norge var de lidt med, men vi håber i dag, når det er lørdag aften, og vi skal være klar til publikum til give gas. Er du med på det? Jo mere I er med, jo mere får I bussen, jo mere fart får I, jo mere spænding får I. Og så er vi klar. Værsgo og kør! Lars Lauke, Kirsten Hamlinger, Anne Judsen, Ringsland, Sportforening. Vi ser en bussen tager op. Og stor respekt for det underlag, som er meget omgiftigt. Nogle steder er det dejligt glat græs, andre steder er det ujævnt. Når vognen skrider ud, rammer det modstand en sten eller lignende, og så kan det være svært at holde på plads. Og første bus i mål var Anne Judsen. Så har vi Henrik Dott på vej mod tribunen, mod Bjarne Viser. Det er absolut en revanche fra i går. I går blev der kørt hæslæse stærkt mellem de to kompetenter her. Og vinderen fra i går var fjordhestene. Og det siger Henrik, det kommer ikke til at ske 2 gange i træk. Værsgo, Bjørn! Det kan næsten ikke gøre hurtigere, det her. Det kommer ikke til at ske 2 gange i træk. Henrik Dott! Det var meget vigtigt, at Henrik kunne have tænkt på et helt døgn det her.
Amanda Knudsen til tribunen mod Peter Dux. Sluk den undervejs. Start en ny en, så det ikke bare er en lang køre. Hvornår? Kører det efter dem. Værsgo, kør. Skal jeg slukke den der? Ja, start en ny en, så det ikke bare er en lang køre. Meget lige det her. Men det er Peter Dux. Så skal være Henrik Slot til tribunen. Og så nu? Skal jeg slukke den nu? Ja, så starter en ny en.